Ja, velkommen tilbage til den her video, hvor jeg nu vil lægge terrænet op i BIM 360. Jeg har oprettet projekter, der ligger også projekter til jer klar derude. Det blev oprettet i dag, så når I ser den her video, så er projekterne oprettet. Det jeg vil gøre, det er, at når jeg nu har den liggende her, så vil jeg, og den er gemt, så jeg vil lige sørge for at gemme den her. Når den så er gemt, så går jeg op og vælger Collaborate. Og her der kan det jo godt være, altså det er kun én i gruppen, der gør det her. Lige så snart det er gennemført det her med Collaborate og lagt op, så har alle i gruppen adgang til filerne. Nu er det her terrænfilen, jeg lægger op som den første. Så jeg vælger Collaborate, går ind under Collaborate. Det kan i øvrigt gøres meget tidligere, det her, det kan godt gøres, sådan så at alle kan tilgå det med det samme, man ligesom har fået startet sit projekt op og gemt det. Det skal bare være gemt en gang på ens lokale harddisk, så kan man lave det her efterfølgende. Og meget af det, jeg har gjort, jeg kan sagtens laves op i BIM 360. Så vælger jeg hernede, der er det en BIM 360 Document Management. Jeg siger OK. Den har det rette navn. Så går jeg ned og finder det projekt, jeg skal, det ligger hernede under. Og går ned og finder det projekt, som jeg lige har oprettet. Det hedder F21-1BJA. Det ligger der. Det dobbeltklikker jeg på. Lægger det under projektfiler. Når jeg har klikket der, siger jeg Initiate. Det, den nu gør, det er, den laver det, der hedder noget worksets, noget worksharing. Så den opretter de her worksets, så smider den modellen op i skyen, altså det, der hedder BIM 360. Så bagefter laver den en lokalfil, og det er ikke så nemt lige at se. Den hedder altså ikke det her, så hvis man leder efter den, siger, hvor ligger den på min harddisk, så ligger den altså lidt skjult inde under AutoCAD, nej, ikke under Autodesk. De er til at finde frem, men det er ikke så nemt. De er ikke lagt sådan, så det er meningen, at de skal være tilgængelige. Men hvis der sker et eller andet, så har man en mulighed for at finde dem frem igen. Man kan så ikke regne ud, hvad det er den fil, fordi filnavnet det er, det bare består af en række tal og bogstaver. Så siger man close til det her. Det man nu ser heroppe, det er, at man har denne her synchronize, og så har man denne her, det her, hvor man gemmer lokalt. Tryk altid på denne her. Det er altid den, man trykker på, og så kører den det her igennem igen, hvor den gemmer lokalt. Og siger den reload latest. Hvis I arbejder i det, så kan I også gå ind og sige RL. RL står for Reload Latest, så får man de opdateringer med, som der er en, der for eksempel i gruppen har arbejdet med. Man skal også sørge for at synkronisere en gang imellem her, sådan så at man både kan se det, I sidder og arbejder med, hvad jeg siger. Så det vil jeg varmt anbefale, at I gør en gang imellem. Reload Latest, det trykker man ved RL, så popper den op, siger, at der er ikke sket noget her. Så der er ikke sket nogen ændringer, men jeg har også lige gemt det. Nu kan jeg lukke denne her ned. Her. Og her. Og så burde den jo være synlig her, men der kan altså godt gå lige lidt tid. Inden den ligesom bliver tilgængelig her, det kan vi se nu. Nu ligger terrænfilen her. Jeg kan også gå op i BIM 360, det herom. Det vil jeg faktisk gøre. Der kan jeg tilgå projektet, så der kan man altså klikke her, så ryger den automatisk ind i ens projekt under det, der hedder Document Management. Herinde, der ligger der planer. Dem har jeg ikke lavet nogen. Jeg har ikke lagt nogen planer op, altså plantegninger. Og så er projektfilerne her. Og der kan I se, der ligger en, der hedder terrænmodel. Man kan også se, at den ligger som version 2. Og inden, ikke af, men der er også en version 1 herinde, og der kan man altså hente filerne, man kan se den og sådan noget. Så hvis jeg klikker på denne her, så vil man kunne se den fil, der ligger herinde. Nu det, man ser mest her, det er denne her fil, jeg kommer til, hvor jeg skal lave nogle veje efter. Det er den, der hedder Minimax. Og grunden til, at det ligner sådan nogle vægge, der er lavet her, eller en kinesisk væg, det er, at de her polylines, de bliver altså vist på den her måde. De kan altså have sådan en højde. Det ser lidt sjovt ud. Men, og det samme er jo som med matriklerne herinde. Det får sådan lidt en 3D-effekt. Men det skal I ikke lade sådan snyde af. Den bliver også fjernet senere.
Jeg lukker ned her. Går tilbage. Og vil gerne lige vise, hvordan man får oprettet nogle kataloger herinde. Sådan så, at de ligger det rette sted. Og det gør jeg. De tre knapper, der er her, der kan jeg gå ind og tilføje en undermappe. Og den undermappe, den kalder jeg A3. Dispositionsforslag. Og det er jo faktisk her, den skal ligge under et dispositionsforslag. Der bliver også et projektforslag. Det bliver de to forslagsfaser, I kommer til at arbejde med. I kommer ikke til myndighedsprojekter, men det går I på andet semester. Da I ikke er kommet til projektforslaget endnu, så er der jo ingen grund til at tage en backup af den her. Læg mærke til, at der står også A3 her. Det A3, det refererer til, at det er et dispositionsforslag. Jeg klikker på denne her. Heroppe, der siger jeg flyt. Og jeg vil gerne flytte ned i dispositionsforslag og siger flyt. Sådan, så ligger den her nu. Så nu ligger den altså det rette sted. Jeg hopper tilbage til min Revit. Og der kan altså godt gå en lidt tid, inden det lige slår igennem, alt efter hvor hurtigt ens net er og sådan noget. Det kan se ud som, at jeg er heldig i dag, det går relativt hurtigt. Og der kan I se, at nu ligger filen inde under dispositionsforslaget her. Nu skulle jeg i gang med bygningsmodellen, den skal jeg også op, så jeg siger åben her. Går ind og finder min bygningsmodel. Der er ikke noget i den, så jeg åbner den bare. Det er altid igennem Revit, I skal lægge tingene op på BIM 360. I må ikke, selvom man kan, så må I ikke, og I kommer ikke til at kunne åbne dem i Revit, hvis I kopierer dem derop via jeres browser. Det må I ikke. Gå op under Collaborate. Gå ind under Collaborate her. Gå ned og vælge Document Management, siger OK her. Dobbeltklikker her. Nu er det noget nemmere for jer at finde, fordi I kun har et projekt liggende derop. Det var den der. Dobbeltklik her. Gå ind under projektfiler. Nu ligger den under projektforslaget. Der er jo ingen grund til, at jeg flytter den hver gang. Så her der ligger den under der, og så siger jeg Initiate, for den skal også ligge under projektforslag. Og så bliver den så lagt op nu. Lukker denne her. Nu sagde jeg, at nu vil jeg også begynde at tegne lidt af bygningen, så jeg hopper lige ind under floorplans, går ind under stueplan. Ja, der har jeg denne her, den får jeg nok måske brug for. Det kan godt være, at mit stueplan kan være der i 1-50, det finder jeg ud af. Jeg tager lige denne her trappe, den har jeg ikke brug for nu, jeg flytter den lige helt væk. Jeg kan lidt parkere den herude. Så tænker jeg, at jeg vil lave en bygning, der er cirka 10 meter på den ene led, og omkring 8 meter på den anden led. Det er alt i alt, skal der jo være 2 etager, der bliver regnet med til arealet. Kælderen bliver nok ikke regnet med. Men hvis det er 10 gange 8, så er det 80 kvadratmeter. Og det må være 145, så det kan godt være, at der går noget areal fra op, hvis jeg har skruet vægge op for oven på første sal, så der ryger lidt areal fra. Så det er mit første bud, men ellers må jeg jo tegne noget op i hånden, indtil jeg har noget her. Jeg vil lave ret simpelt modulnet, så til at tegne efter. Og det gør jeg ved at kopiere det her, så jeg tager lige denne her og siger copy. Der kan jeg skrive 10 meter. Det ser sådan ud, og så denne her. Copy. Venstre klik her, flyt opad, så skriver jeg så 8 meter. Så ser det sådan her ud. Og så finder jeg ud af, at det skal måske ikke være helt sådan. Nu sætter jeg nogle mål på herinde, men ikke her. Jeg tager faktisk og laver en tegning mere, som er min målsætningstegning. Denne her. Så jeg siger lige Duplicate View og Duplicate. Og så tager jeg og... jeg har en, der hedder Stue Målsætning. Den har jeg oprettet for jer, så der er ingen grund til at have den. Så kan jeg trykke Ctrl-Z. Det kunne jeg. Så jeg hopper ned i min målsætning. Der. Den står i 1-50. Det kan også godt være, at det er fint nok. Jeg kan lige prøve at se. Jeg ser, jeg mangler sådan en. Find ud af, i 1-50 kan det være derinde.
kan det være på et A3. Det er det, man bruger dem her til. Fordi de tilpasser sig. Hvis det her kan være, i hvert fald som det ser ud her, der ser det ud som, at vi godt kan have det på et A3. Så jeg ved allerede her, at 1-50 kunne måske være meget passende for det her. Så kan jeg selvfølgelig også have den herinde i 1-50. Jeg målsætter herfra og dertil. Og herfra og dertil. Hvis det nu er muret byggeri, det her med mursten, jamen, så skal det passe med murmål. Og der skal 300 helst gå op i. Så det kan jo godt være lige, at de 10.000 måske ikke helt er så godt. I hvert fald går 300 ikke op i 10.000. Så jeg kan ændre lidt på det. Jeg måske også have det lidt mere aflangt. Så hvis nu siger, at jeg tager fat i denne her, så siger jeg, okay, kunne jeg tage noget andet, hvor 300 går op i? Ja. 12.000, eller 12 meter, jeg kunne også bare skrive 12 meter. Nu bliver det jo nok lige voldsomt stort med 12 meter og 8 meter her, fordi der er jeg oppe i 96 kvadratmeter allerede her i stueplan. Og hvis det kun må være 145, jamen, så bliver der ikke meget til første sal, men så kan der være nogle dobbelthøje rum. Men jeg kunne også måske gøre det her lidt mindre, og så sige, hvad med 6.000? Så bliver det sådan et aflangt rum, der er 6 meter på den ene og led og 12 meter på den anden. Det er måske, og der må man jo sådan vurdere, og hvad man synes, om det er det ene eller det andet, der er passende i forhold til den bolig, I nu projekterer. Hvis jeg tager denne her 60 gange 12, så er vi oppe på 72, og det er måske... Det er måske lige lidt i underkanten. Jeg tror godt, jeg kan gå lidt højere op, så nu tager jeg lige fat i den der, og holder kontroltasten ned den der, siger Activate Dimensions, og så tager jeg den der, og så siger jeg 6.900. Det går 300 stadigvæk op i. Så jeg ved, det er murmål, det her, så det lærer I sikkert lidt mere om, hvis I ikke har gjort det, men i hvert fald det må godt se lidt pænt ud, sådan der. Det kan man altid tilpasse. Så nu vil jeg gerne tegne en ydervæg. Vælge et materiale og tegne en ydervæg her. Det kan være et generisk materiale. Det kan også være et materiale, jeg måske allerede har besluttet mig for. At jeg sidder og grænsker og finder ud af, at det skal måske være en 408 mm udvendig væg, der er her. Der er også en 348, det er nok lige lidt i underkanten i forhold til de uværdige krav og sådan noget, der er. Så det kunne være sådan en her, 408, men det kunne sikkert også godt være den der. Så det er op til jer. Så vil jeg tegne efter denne her linje, men jeg vil gerne have et offset herinde. Og det offset skal passe sådan, så at det kommer til at være på murmål her. Og det offset kan være 354. Nu må man sige, hvor er de 354 fra? Ja. Jeg har lavet et Excel-ark, som omhandler murmål, og der vil man kunne finde nogle af de her ting, og det kommer jeg også lidt ind på. Jeg kan lige prøve at åbne det. Jeg ved ikke, om det er det her. Der er noget analyse, der er noget forbandt, og placering af modulinjen. Det er den her, jeg kigger på. Hvis jeg har en tykkelse på min ydervæg på 400, nu er det 408, så kan I se her, at modulafstand for formuer, den er 354. Og så kommer den til at ligge midt i en fuge. En fuge er ca. 12 mm bred, og det er derfra, at den bliver 54, for hvis jeg lægger 6 til, så får 360, og det mindste modul, man har, det er 60 mm. Så 354, det er det offset, jeg vil bruge her til at tegne efter, så derfor sætter jeg 354 ind. Ud fra hvad? Ja, det er ud fra den location line, der er her. Og den location line, det var exterior. Hvis man ser her, det er fra formuren, og formuren, det er jo den exterior, det er altså udvendig side. Og her, der kan jeg så følge modullinjen, og så hvis jeg følger denne her vej rundt. Og der er noget, jeg har tegnet forkert her. Jeg prøver lige igen. Altså den her væg. Det er, den skal gå op til første sal. Det fik jeg skrevet forkert her. Og så det er det her offset over, der skal være 354. Jeg troede, det var offset, jeg satte ind der. Og så kan I se, så ser det mere rigtigt ud. Så kan jeg tegne, og jeg skal tegne med uret rundt.
tegner med ud rundt, så vil den afstand, og nu kan jeg prøve at målsætte den, det er jo inde i målsætningstegningen her, hvor skal målsætte, så jeg målsætter fra en forkant til min modullinje, og læg mærke til, at nu er det 354, og det vil det også være her. Så min modullinje, den skal være cirka 10 mm fra. Passer det så totalt set på mur- og pillemål? Ja, det vil det gøre. Fordi når modullinjerne passer, så vil totalmålene af byggeriet også passe. Det skal ende på 8, både på den ene og den anden led. Og så siger, hvorfor skal det ende på 8? Jo, for hvis man talte sten og fuge op her, så vil man tælle derhenad, og så vil man sige, at der er ikke nogen fuge til at starte med, og der er heller ikke nogen fuge til at slutte med. Så hvis man tog en sten og en fuge, så har man jo det mindste modulmål, det er en petring, man har, og en petring er 48, som er en kvart sten i øvrigt, og 48 plus 12, det giver de 60. Og så kan man så sige, hvis jeg så trækker 12 fra, så ender det jo på 8, altså 48. Det samme er her, hvis jeg så talte op, så vil det ende på 8, for jeg altid trækker den her fuge fra til sidst. Så derfor passer det her. En anden måde, man også kan tjekke det op på, det er, at man tjekker tværsummen af tal, skal give noget, hvor 6 går op i, og det vil sige, hvis man kigger på det tal, det er lige, så går 2 jo op i det, og hvis man så tager tværsummen, og tværsummen af tallet, det er noget, hvor 3 går op i, jamen så vil det også passe. Og hvis man siger 7 plus 8, det er 15, det går 3 op i, 3 går jo også op i 6, så vil det også gå op i 21. Og det samme kan man gøre herop, så man så sige, 8 plus 1, det er 9, dem kan man smide væk. 7 plus 2, det er 9, det kan man også smide væk, fordi 3 går op både 9 på den ene eller anden måde. Jamen det er lige, jamen, så går 2 også op i det. Når 2 og 3 går op i et tal, jamen, så går 6 også op i det. Så på den måde kan man tjekke af sin mål, af murmål, uden at skulle regne så meget. Her har jeg nu fået placeret min bygning, og her der vil man kunne se, hvordan det ser ud. Det tager sig ud, når man bare har tegnet stueplan. Og det var sådan set, hvad jeg lige vil vise for at komme i gang med den her. Den gemmer jeg selvfølgelig op i skyen her. I næste video, der vil jeg vise, hvordan vi kan lænke terrænet ind her og få tilpasset det, sådan så det kommer til at ligge rigtigt.